Hej Lars og Laura og eventuelt andre. Dejligt at møde dig. Næsten. Mit navn er Ulrik, og jeg er direktør i InjuryMap. Vi talte sammen i telefonen forleden. Her er vores præsentation til på fredag. Jeg vil prøve at gå den relativt hurtigt igennem, så derfor så springer jeg bare direkte ud i det. Du må selvfølgelig endelig række ud, hvis du har opfølgende spørgsmål, men ellers så tænker jeg, at vi tager det på fredag. Vi glæder os helt enormt til at komme forbi. Så kort og godt, jeg vil fortælle lidt generelt om InjuryMap. Hvem er vi? Hvad er vores referencer? Hvilke resultater har vi sådan overordnet set opnået? Så vil vi sætte nogle ord på, hvad det er for et fysisk behandlernetværk, vi har. Hvilke resultater vi har opnået. Jeg vil vise noget omkring, hvordan vi arbejder med data. Så vil vi tale kort omkring kunderejsen, men lige så meget, hvordan vi arbejder om at lave den gode kunderejse til jer. Selve kunderejsen har jeg ikke tid til at komme ind på i den her præsentation, men vi har jo sendt et materiale til jer, som vi kan tale videre omkring. Derudover så vil jeg sætte nogle ord på, hvilke partnere vi har, og hvordan vi kan samarbejde med andre leverandører hos Danica. Jeg håber på at nå igennem det hele på 10-15 minutter, så nu kaster vi os ud i det. For det første, vi er en softwareleverandør. Vi er en digital first fysioterapi-leverandør. Det er det, som gør, at vi kan skabe en kunderejse, som er helt unik for vores store enterprise-kunder, som for eksempel Danica. Vi har et erfarent team af cirka 20 online fysioterapeuter, som er certificeret i digital behandling. Vi har et digitalt understøttet kliniknetværk med over 130 klinikker, og så er vi CE-mærket som medicinsk udstyr. Og det vil sige, at man kan faktisk bruge vores app som en standalone løsning, og det giver en række spændende muligheder for Danica for at tilbyde altså selvstændig behandling, både i arbejdspladskampagner, i halen af forløb, fysiske forløb generelt set, selvfølgelig både hos os, men også mere bredt. Og vores fokus som leverandør er derfor at understøtte en fuldt ud digital kunderejse, som giver Danica optimal kvalitet og kontrol med datadreven KPI-styring. Vores økosystem har både kunder, vi har de 4 sundhedsforsikringskunder, vi nævner her, Tryg, Dansk Sundhedssikring og DR Pension, og i Norge også et selskab, der hedder Avonova, som jeg kan forklare nærmere om, når vi ses. Vi har i Danmark de 2 partnere, digitale partnere, Ejer, som er online læge- og psykologvirksomhed. Vi har også Woba, som er et HR software-system med over 200.000 danske medlemmer, hvor vi leverer fysioterapi, online fysioterapi og fysisk fysioterapi via Ejer og Woba og udvikler løsninger sammen med dem, hvor vores softwarekomponenter spiller sammen. Vi integrerer os meget gerne med andre partnere. Vores mål er at være fleksible og kunne nemt koble os på både Danicas og måske Danicas virksomhedskunders systemer, sådan så dataudveksling og integrationer sker sømløst. Vi har også et fysisk netværk, det ved I jo, både Sundhedsgruppen, men også tidligere medlemmer af Sundhedsgruppen, Fit og Sund og Benefit, har vi et godt samarbejde med. Og så har vi også, udover det, 30 uafhængige klinikker. 10 af dem har også online fysioterapeuter, som er en del af InjuryMap, og de er placeret rundt omkring i de forskellige største byer i Danmark. Og det sikrer, at vi har en rigtig god og enkel integration imellem det fysiske og det online på de klinikker, men også på de øvrige, fordi vi kan bruge de erfaringer, vi har derfra. Så har vi også en enkelt online klinik i Norge. Vi har enormt stærke resultater med forskning i samarbejde med hospitaler og universiteter. Vi er CE-mærket som medicinsk udstyr på dansk, engelsk og norsk og kan nemt tilføje flere sprog. Vores app er blevet brugt utrolig meget, både til almindelige fysioterapiforløb på henvisning fra læger og faktisk også fra sundhedsforsikringer til den rene app-oplevelse. Men altså også 25.000 fysioterapiforløb understøttet digitalt. I alt er der blevet gennemført et godt stykke over 2 millioner øvelser med appen gennem tiden. Vi har også Danmarks ubetinget stærkeste app-rating blandt fysioterapiløsninger. Der er ikke nogen andre, der kommer i nærheden af at have den mængde anmeldelser og den høje kundetilfredshed. Behandlingsnetværk. Vi har over 130 klinikker og dækker enormt tæt
i langt de fleste dele af Danmark. Vores fokus her er at skabe en kunderejse, som er 100% digital, og hvor vi kan hjælpe Danica og klinikkerne med at følge op på, hvordan det går med at følge de processer, som der er aftalt parterne imellem, og at opnå de slag, der er opnået parterne imellem. Vores klinikker er en blanding af etablerede kæder med erfarne fysioterapeuter, og så vores eget netværk, som også er selvfølgelig erfarne, men som ikke er et kædenetværk. Vi er klar til at levere kiropraktik og osteopati på disse lokationer, men også på eventuelt nye lokationer. Og vi har en ensartet datastrøm på tværs af alle klinikkerne. Det gør det muligt at gå ind og opsamle datapunkter, som her er illustreret kundetilfredshed på tværs af den enkelte fysioterapeut, og samle op og sikre kvaliteten på den måde. Vi har også lavet en fysioterapeut-certificering, som sikrer, at fysioterapeuterne er oplært i at bruge både vores software og efterleve de krav og processer, som Danica eller andre kunder stiller. Resultater. Vi har lavet grundige forskningsforsøg, både som nævnt før, i samarbejde med uafhængige parter, men også lavet nogle interne undersøgelser på brugere, som er onboardet igennem en 5-årig periode. I de resultater, der kan vi se, at patienter, som træner med eller uden en fysioterapeut, opnår evidensbaserede, altså signifikante smertereduktioner på tværs af alle de programmer, vi tilbyder. Vi kan se, at effekten er stærkest, når man er i et forløb, hvor man ser en fysioterapeut. Der er der faktisk 50% flere, som opnår eller en 50% højere smertereduktion, og der er cirka 20% flere, som oplever en signifikant smertereduktion inden for 3 måneder. Vi har rigtig høj kundetilfredshed. Den har været stigende lige siden vi gik i gang. I dag er den op på 60. Vi ser en gennemsnitlig patientlængde eller forløbslængde på 68 dage, og så kan vi se, at rigtig mange patienter ser appen i sig selv som et værktøj, som går ind og understøtter deres behandling så godt, at selv hvis de ikke ser en fysioterapeut, så er en meget stor del af patienterne faktisk ser appen som en reel mulighed, som et alternativ til at gå i gang med et fysioterapiforløb. Når det er sagt, så kan vi stadigvæk se, at det at se en fysioterapeut gør en forskel, men det grund til, at vi fremhæver det her alligevel, det er, at det giver Danica en række flere muligheder for at arbejde med de digitale elementer, når man kan bringe appen i spil som et standalone tilbud til de patienter eller i de kontekster, hvor det er relevant. For eksempel arbejdspladskampagner eller som en form for self-care-løsning, når man laver en skadesanmeldelse til de patienter, der ønsker det. Vi har præsenteret en business case for jer tidligere, som vi ved, at I har haft positiv feedback på, og derfor så har vi også taget den med nu. Vi vil rigtig gerne tale omkring de forudsætninger, der er bygget ind i casen. Det handler selvfølgelig meget om, hvor mange patienter vi kan gennemføre online, kortforløb, normale forløb, og hvor mange patienter, som skal ud i de fysiske forløb, hvor mange der skal i osteopati og kiropraktik. Navnlig de sidste 2 punkter er sværest for os at sige noget konkret om, men vi taler jo løbende med folk i markedet, der har givet nogle indikationer her. Vi er klar til at udrulle nye koncepter her, og ser faktisk et stort potentiale for, at man i kombination af traditionel kiropraktik og osteopati med vores værktøjer kan opnå nogle markante både forbedringer i patientrejsen og også en bedre forretningsmodel for både klinikker og for Danica. Der er også nogle tal her, hvor vi kvantificerer lidt, hvor mange konsultationer vi vil forvente, der vil være i de her forskellige typer af forløb. Inden vi går for meget ind i det nu, så vil jeg sige, at det vi rigtig gerne vil tale med jer om, det er også, hvad er det for en kunderejse, I forestiller jer? Ønsker I, at vi laver en ren digital onboarding? Ønsker I, at vi ringer til patienterne? Ønsker I, at man booker direkte ud i klinik-IT-systemerne? Alle de her ting kan lade sig gøre. Det vil vi rigtig gerne tale med jer omkring, så vi kan blive endnu skarpere på business case og kunderejse. Vi vil også gerne høre fra jer, om det er relevant med en pilot på nuværende tidspunkt, eller om vi taler kun omkring det helt store samarbejde. Og så selvfølgelig,
andre spørgsmål, eller bemærkninger, som I vil finde relevante. Lad os tale omkring det, så snart det giver mening, og det kan være på fredag, at vi lige skal tage hul på det. Det kan også være, at der skal samles op på den del senere. Dataindsigter, det er jo noget af det her, vi elsker. Indsamle data, bruge data. Vi har forskellige kilder til data i dag. Vi har både fra patient og behandler til klinik, kæde og samlet niveau. Samlet service, eller det er så niveauer, vi har data på. Men vi har indblik hele vejen igennem, og vi laver live dashboards til alle parter, som viser både patientdata, fysioterapeut input i vores klinik, og svar på surveys, som vi løbende stiller til spørgsmål, vi stiller til patienterne. Al den data, vi får herfra, den kan vi pille ud og bruge til kvalitetssikring, governance, opsamle red flags og inddele i risikogrupper, og så ikke mindst det her rapportering og live dashboards. Her er en visualisering, som jeg gerne vil dele. Og det er faktisk her, som er et eksempel på et dashboard, vi kunne lave til Danica. Altså egentlig bare for at vise jer, at vi kan fremstille nu det her som dummy data, men vi kan vise jer, hvor meget jeres patienter træner, hvilken smerteudvikling de opnår, hvilke typer af forløb det er fordelt på. Er det korte online, normale online, er det fysisk digitale, hvordan ser smerteudviklingen ud, hvordan er progressionen på tværs af de forskellige træningsprogrammer, vi har, og så videre, så videre, så videre. Alle de her data kan vi dele med jer. Både som, det her det er sådan, kan man sige, et generelt dashboard. Vi vil også kunne lave et dashboard til jer sagsbehandlere, som gør det nemt at følge med og samle op på de her sager. Yes. Og så tilbage hertil. Her er et eksempel på en visualisering af, hvordan vi kan ligesom udpege de klinikker, hvor der er problemer med det ene eller det andet. Det kan være alt fra kundetilfredshed til behandlingslængden eller brugen af de digitale værktøjer. Vi kan sætte ind systematisk og sikre, at alle klinikker lever op til de slag, som der skal nås. Og det er jo både klinikkernes og i Danicas interesse. Vi ved, at klinikkerne er meget glade for de ting, vi har gjort muligt for dem allerede nu, og vi har jo sådan set kun samarbejdet omkring leverancen af Blended Care i et år, men det er gået så godt, at vi jo har lavet en ny samarbejdsaftale med både Dansk Sundhedssikring og med Sundhedsgruppen, og nu også med Benefit og Fit og Sund, om at fortsætte det her samarbejde, og derfor så kommer de værktøjer kun til at udvikle sig rigtig meget mere. Men altså allerede nu leverer vi på et niveau, som alle parter er glade for, og hvor vi har en forretningsmodel og et samarbejde, som fungerer for alle. Data kan også, og det er det slide viser her, fremstilles på niveau for den enkelte fysioterapeut, som kan se, performer jeg på kundetilfredshedsparametre, det er det, der er her, men også faktisk på, hvor meget tid bruger jeg på patienterne, lykkes jeg med at få dem afsluttet til tiden, og hvilke andre driftsparametre, som nu måtte være relevant for den enkelte fysioterapeut. Bruger patienterne appen så meget, som andre fysioterapeuter formår at få patienterne til at bruge appen? Er jeg dygtig til at få patienterne i gang med det online konsultationer, eller er det et område, hvor jeg kan forbedre mig? Alle de her data deler vi med fysioterapeuterne, som altså får mulighed for at få live feedback på, hvor godt det går for dem personligt, men også at se deres eget forbedringspotentiale. Og det er også noget, vi kan se er meget, meget effektivt og motiverende for fysioterapeuterne. Hvis vi går ind i kunderejsen nu, eller det gør vi, så vil jeg nævne, at noget af det vigtigste for mig, det er at sige, at vi vil gerne levere en unik kunderejse til jer, som vi udvikler i tæt samarbejde. Vi vil gerne hjælpe jer med at udforme og implementere en rød tråd i kommunikationen på tværs af skadesanmeldelse, onboarding og booking og opfølgninger. Det er noget, vi har brugt rigtig meget energi på i samarbejde med vores øvrige kunder, altså at finde ud af, hvordan kommunikerer man godt omkring en digitalt understøttet fysioterapirejse, så patienten føler sig tryg og motiveret og har en god overgang til den fysiske behandling, hvis det er det, der er påkrævet, eller sådan set den online behandling selvfølgelig også, hvor de fleste patienter er startet indtil nu. Vi hjælper Danica med
og udforme den del. Vi bygger også det økosystem og de softwarefunktioner, I efterspørger. Så det vil sige, hvis I ønsker, at vi skal implementere vores løsning i jeres system, eller i et andet system, det kunne være hos Teladoc, eller hvor det nu er, at I ønsker at samle jeres, hvis det er det, I gør, kommunikation med kunderne, jamen så kan vi få det til at ske. Og vi vil også meget gerne integrere med andre behandlingsleverandører eller samarbejdspartnere. Det kunne være A3, det kunne være sundhedspartneren, eller hvad det nu måtte være, som I ønsker. Vi er klar, og vi er faktisk i dialog med rigtig mange af de her parter i forvejen. Og som allerede nævnt, så leverer vi også den dokumentation af de værktøjer, I har brug for at styre leverancen og følge op på, hvordan det hele fungerer fremadrettet. Vi har her en illustration af kunderejsen, sådan relativt simpelt sat op, men altså fra skadesanmeldelse til en triagering, som vi kan skræddersy på rigtig mange måder til jer. Vi kan lade patienten gennemgå en sundhedsfaglig screening. Vi kan stille nogle indledende spørgsmål, som fanger for eksempel faresignaler med risiko for mentale udfordringer, søvnproblemer, eller hvad det nu måtte være, som gjorde, at vi skulle være ekstra opmærksomme på specifikke aspekter af en patients velbefindende. Vi kan også matche patienten med den fysioterapeut, som har lige præcis den faglighed, patienten leder efter, og selvfølgelig også ud fra geografi og alle mulige andre parametre. Ultimativt set, så placerer vi patienten hos en behandler, som leverer den form for behandling, som vi sammen med Danica definerer, at den her patienttype skal få præsenteret på den måde, som vi sammen aftaler, at tingene skal præsenteres. Og der kan både være, nu mangler den så her, men der kan være self-care, online care, blended care, kiropraktik eller osteopati, men det kan også være, at vi sender patienten videre til en læge selvfølgelig, psykolog, diætist, eller tilbage til Danica, hvis der er behov for en indsats i forhold til TAE eller noget andet. Når vi udvikler en kunderejse til Danica, så går vi ind, og det har vi jo allerede gjort, og samarbejder med jer, og det team, som I udpeger, i forhold til at lave nogle mock-ups og lave nogle visualiseringer af, hvordan en kunderejse kunne se ud. Vi har delt et oplæg til en kunderejse allerede. Så går vi ind, og så definerer vi, hvad er det for nogle udviklingskrav, som I har. Det kan være white labeling, integration til partnere. Det kan også være ønsker til nye features, hvis vi for eksempel skal gøre mere ud af det ene eller det andet. Det kunne være, at I vil ønske af åndedrætstræning som en del af en feature i vores app. Så kigger vi på det og tilføjer det. Vi har selvfølgelig også selv en roadmap og nogle idéer, som vi gerne bringer i spil. Men grundlæggende, så det budskab, I skal høre fra mig til jer, det er, at de features og de funktioner, og det, som I ønsker jer hos Danica, dem efterlever vi rigtig gerne. Det tætte samarbejde med jer som sundhedsforsikring er kernen i værdiskabelsen, som vi ser det. Og ja, så aftaler vi selvfølgelig en tidslinje og nogle specifikationskrav, som skal til, og så tager vi den. Så går vi i gang med det og deler løbende status med jer undervejs. I fokus for os har altid været systematisk opfølgning, bruge de digitale værktøjer, vi har, til at sikre, at fysioterapeuterne får fulgt op på patienterne, så de får den optimale oplevelse af nærhed og convenience, men også sådan, så vi hjælper fysioterapeuterne med at holde overblikket. Så det er jo blandt andet, at vi understreger over for fysioterapeuterne, der skal være en opfølgende videokonsultation inden for 14 dage efter første konsultation, med mindre det ikke giver mening for patienten af forskellige årsager. Vi svarer beskeder inden for en hverdag, så man ikke ligesom bliver left hanging, skulle jeg til at sige på engelsk, ikke? Altså, og så har vi vores red flag system, som gør, at vi simpelthen bare følger op på de patienter, som ikke følger deres træning, som oplever manglende progression i appen. Appen er jo sat op til, at man progredierer i sin træning fra start til slut, og så videre. I det hele taget sætter vi gerne ind for at reducere TAE og langtidssygefravær endnu mere i samarbejde med Danica på den måde, som I ønsker, at vi skal gøre det. Vi vil gerne have fokus på screening, både ved opstart og undervejs behandlingen, for det fysiske og det psykiske velvære og risikosignaler. Og så vil vi gerne samarbejde med jer
og vores partnere, jeres partnere, jeres kunders partnere, digitale arbejdspladskampagner, omvisitering til psyk og læge, når det er relevant, eller tilbage til Danica, og i det hele taget sikre dataudveksling på tværs af systemerne. Vi ved jo, at det fysiske område er meget stort. Der er utrolig mange claims, som går igennem der. Så det at tage temperaturen på, hvordan de patienter, der kommer den vej, har det, vil jo være enormt værdifuldt for Danica i det hele taget. Så den dataudveksling vil vi meget gerne sikre med jer i højst mulig kvalitet. Det bringer mig meget naturligt over til vores partnere. Jeg har allerede været igennem dem, og vil egentlig bare understrege, at alle de her partnere har vi strategisk fokus på at samarbejde omkring alle de parametre, vi lige har nævnt. Det vil sige indsamling af de relevante data, datastyring, forebyggende kampagner, meget fokus med WOBA, men også i samarbejde med ejere at se på, hvordan kan vi lave nogle koncepter, hvor at vi fanger patienterne tidligst muligt og får dem sendt hen til den rette behandler. Igen, det vil vi meget gerne samarbejde med jer omkring os. Sundhedsgruppen Fit og Sund Benefit står selvfølgelig også klar til lignende indsatser i dialog med Danica. Her er en opsummering af vores værdiskabelse, som er sidste slide. Vi leverer et samlet, rent digitalt netværk, tæt samarbejde med glade partnere, både fysioterapeuter, klinikker, ikke mindst Injuriemap selvfølgelig, men også vores kunder. Tror rigtig meget på det og har erfaringer med tusindvis af kunder, altså over 10.000, som er så gode, at vi alle sammen investerer helhjertet i at videreudvikle det her koncept. Vi har dokumenteret rigtig høj kvalitet i behandlingen. Vi har fuld datatransparent og styrket governance med vores data. Hurtigere, billigere og mere tilfredse kunder. Vi har et stærkt og fleksibelt økosystem, som vi har været inde på. Og så ikke mindst så er vi jo et agilt softwarehus, som kan levere en løsning, der er skræddersyet til Danicas behov. Så med disse nu 22 minutter, tak for tålmodigheden, og vi glæder os helt enormt meget til at komme forbi på fredag, og et spændende forløb.